Her hos Multimarketing Marketing tilbyder vi en lang række produkter til markedsføring af folks virksomheder. Vi har tre områder, hvor den ene det er kildevand med egen etiket, hvor vi har et stort køleprogram til. Så har vi vores skilteværksted, hvor vi laver bildekorationer. Vi laver også mindre produktioner af t-shirt med tryk, polo med tryk, hvor foreninger og klubber får lavet klubtrøjer osv. Så har vi vores egen afdeling, som laver hjemmesider. De laver hjemmesider til virksomheder, e-butikker og også til foreninger. Vandtryk er vores afdeling, der sælger kildevand med tryk på. Det vil sige, at du kommer med dit logo, og vi laver en etikette og sætter den på en vandflaske. Dem bruger vores kunder til messer. De bruger dem til salg i deres for eksempel kantine og til andre gimmick. Vores reklameartikelkatalog er faktisk 650 sider, så vi har et stort udvalg af alt fra t-shirt til kuglepenne, nøgleringe og bamser med tryk på. Vi trykker på stort set alt. Vores profilbeklædningsprogram er meget stor. Vi har jakker, t-shirt, sweater og alt sammen med enten tryk eller broderi på. Vi har tre typer hjemmesider. Vi har vores helt lille gør det selv pakke, som er nem at komme i gang med og ekstremt billig. Så har vi vores lidt større model, som er individuelt tilpasset til virksomhedens behov. Det vil sige, den er designet lige nøjagtigt til den virksomhed, vi arbejder med. Og udover det har vi selvfølgelig vores e-handelssystem, som opfylder de betingelser, og som den skal gøre for at sælge varer i dag. Vi har egen programmør og designer, så vi rammer kundens behov 100%. Jamen herude på vores skilteværksted, der laver vi roll-up banner, vi trykker plakater, vi laver banner til både indendørs og udendørs brug. Vi printer dem selv på vores plotter, og vi efterbehandler dem, hvor vi dels skærer dem og monterer dem bagefter i standeren, så de er helt klar til opstilling. Vores bildeko laver vi på den måde, at vi enten laver det som streamer, vi monterer på bilerne, eller vi pakker dem helt ind i folie. Hvis man får pakket sin bil ind, har den en stor synlighedsværdi i gadebilledet. Folk får øje på dem på lang afstand, og det sælger varer ved at have produkterne på sin bil. Hvis man skal have tryk på sin bil, så foregår det sådan, at vores grafiker laver en skitse af bilen, hvordan den kommer til at se ud, når den er færdig. På den måde så ved vi, hvordan vi skal lave streamerne, og hvordan vi skal printe folien, der skal monteres på bilen. Multimarketing ligger i Jarup, og det ligger kun få kilometers kørsel fra Kolding. Vi er nemme at finde herude på Jarup Bygade 21. Vi har en hjemmeside, der hedder multimarketing.dk, hvor man finder hele vores store sortiment af varer.